En god nats søvn er vigtig, hvis du skal være oplagt til en hel dags udfordringer. Og kvalitetssøvn får du under en dyne fremstillet af ægte natursilke. For en silkedyne, hvor såvel bolster som fyld er fremstillet af 100% natursilke, sikrer dig velvære og den bedste nattesøvn. Silkedynen er kendetegnet ved flere gode egenskaber. Den er temperaturregulerende, det vil sige sval om sommeren og lun om vinteren. En silkedyne ånder langt bedre end en dundyne, hvilket sikrer en bedre og helt unik ventilation. Silkefyldet borttransporterer helt naturligt den fugt, som kroppen frigiver i løbet af natten. Altså ingen problemer med sved eller husstøvmider og skimmelsvampe, som ikke trives i det tørre sovemiljø, som silkedynen er med til at sikre. Silkedynen er det helt rigtige valg for folk med allergi eller astma. Og til dig, der ønsker velvære, luksus og en god nattesøvn i 100% ægte natursilke. Kunsten at fremstille silke blev opfundet i Kina for 5.000 år siden. Og kineserne er stadig førende, når det handler om råsilke og forarbejdning af silkeprodukter, som for eksempel silkedyner af høj kvalitet. Silkeavlen foregår i dag stort set på samme måde som for flere tusinde år siden. Silkesommerfuglens larver, som spinder de fine silketråde, lever af friskhakkede morbærblade. Morbærsilke indeholder 18 forskellige aminosyrer, som ifølge kineserne virker beroligende, holder huden sund og forsinker ældningsprocessen. 5-8 silkefibre spindes sammen til en tråd, der anvendes til vævning af stof, der skal bruges ca. 4.000 dobbeltkokonger til 1 kilo silkefyld. Med hænderne trækkes silken ud i dynestørrelse. Lag for lag opbygges silkedynens fyld. Hver dyne består af flere hundrede tynde lag, hvilket sikrer en unik stabilitet og holdbarhed. Til slut monteres silkefyldet i et bolster, ligeledes af 100% ægte natursilke. Vælger du en silkedyne, får du ikke blot en dyne, der er håndlavet og dermed lidt ud over det sædvanlige. Du får også en dyne, der smyger sig om kroppen og sikrer dig den bedste komfort.